Hvordan oplevede du den traumatiske seance torsdag eftermiddag? Jamen altså, det der sker, det er, at jeg går og er ved at låse af her på skolen, og så lige pludselig, da jeg går og låser af hernede ved kælderlokalerne, så kan jeg lige pludselig høre et råb om hjælp. Og så kommer jeg så herud, og så kan jeg se, at vores papskulptur, vores meget dyrebare eje af Da Vinci, det er forsvundet, og der ligger en lærer ude på terrassen, som er blevet slået ned, simpelthen. Og hvad gjorde du så efter det? Ja, så vælger jeg nok den måske mest fornuftige løsning at ringe til politiet, og de kommer så og får at vide, hvad der er sket jo. Og der er sagen så i dag. Ja, godt. Tak til dig. Se, der er den! Ja! Au! Du skal åbne døren, så det kan... Så træk mig op, mand! Hvad ellers? Ellers har vi pistoler. Skyd dig. 10 fint. Hvad var det her? Har du den? Tag den, Valø! Hjælp! Kom nu, Valø! Skynd dig, Gunnar! Jeg har den! Ja, fyr!